FBI, open up. Jeg har simpelthen købt mig endnu et skin til min enorme samling, fordi jeg brugte mange penge på det spil. Som en eller anden fra noget Terminator, jeg ikke har set, men hun er meget fed. Næsten sagt rigtigt. I dag spiller vi Unvaulted sammen med Jesper, og det er så bare et godt game mode. Jeg spillede det solo i går. Det var også i duo der, men den gang med Jesper, det er så bare et godt game mode. Det er med one-pump folk, det er bare dejligt. Og sjove items, også irriterende items, men mest sjove items. Og skill-based matchmaking er der ikke. Det er altså bare godt. Så enjoy, fordi det gjorde jeg i hvert fald rigtig meget. Hvor er der en eller anden her? Han har fået 15'er. Ja, men jeg overlød. Jeg ved ikke, hvor han kom fra. Men det var ikke kønt. Nå. Wait, der er ham her, der sælger... Hvad sælger han? Han sælger... Shock splashes. Okay, de er okay dyre. Man kan challenge ham for en P90. Vi kan eliminate en player der. Please, er hun lige er spawnet herovre. Hvor langt skal vi? Ikke så langt. Wait, så kommer hun bare overhælder mig, eller hvad? Ja. Er hun her? Nej. Det ser ikke sådan ud. Dang it. Men det var ikke, altså, jeg vil have en grå pump, men jeg vil have en guld tech næsten. Den kan ikke gå med damage. Det kan vi. Prøv lige at teste. Og så er det bare direkte ned. Jop. Så skal jeg huske at ramme ved siden af. Sådan der. Jeg ramte næsten for. Jo, sådan der. Det er godt. Ej, men jeg ramte faktisk ved siden af. Du skulle lige op på rammen igen. Ja, nemlig. Jamen, jeg tror, jeg er god. Jeg kan godt finde ud af den her gang. Ja. Det burde være rigtigt. Og jo, vi er god. Åh, jeg var lige væk at nå det. Tror jeg vist nok lige, jeg skal ind. Ja, det er noget til. Skal den være guld, eller skal... Ej, nøjes med en lilla. Upgrade. Ja. Så er der en lilla pump. Hvad siger I så? Så kan det gå ondt. Han klinger mig. Au. Nej, den ramte også den anden. Nå. Men jeg fik ham. Hvordan? Var det med hans egen klinger? Ja. Er du med? Har vi en trap? Ja. Nu kommer han siden af. Den ene er ramt. Den ene er cracked. 200 på den ene. Feels good. Den anden er død. Jeg lavede 0 match. Jeg har lige nok match til at sende ramme, og så hopper jeg bare ud. Og sidder bare og popper en sløb, tror jeg. Ej, det er så dejligt at ligge i 200 med en shotgun. Det er lækkert. Der er nok mere end et hold. Den ene er cracket. Han er på sniper. Ramte 100. Fed. Der kommer også et andet hold. Ja. De har shockwave. Og no scope. Jeg respected. Nice. Det var langt ned. Det jeg tænker, det er din eat launch, sådan det. Oj. Ja. Et snipe på ham der, er du? Vimmeren hoppet. Han har også den der shockwave, der hedder det launcher. Oj. Han nåede. Han er mig, den sidste. Okay. Han bygger. Okay, nu fyrer jeg. 3, 2, 1. Yeet. Ej, det var mig. Og vi skal tage brug nogle mats. Det får jeg ikke så meget ud af. Ja, der har jeg ikke det bedste våben til at spraye med her. Han prøver virkelig. Ja, det er det. Han skal bare skyde ham ned. Han skal clutch for sin ven. Han går nedad. Og det lykkes ham måske også. Ej, jo. Jamen, så er det fordi vi throw for trickshot. Det er okay. Ja, så er det fordi vi giver os selv ud. Eller hinanden ud. Ja. Ej. Tæt på. Kom lige! Du kan lade være med at kigge sådan der på mig. Prøv at se ham. Her bygger han. Ej, jeg tror faktisk, han havde ramt den der, hvis han ikke havde bygget. Nej. Han sidder under min kone nu. Nej. Lader lige. Ja, han skal. Han har ramt mig meget hårdt. Jeg har gået i zonen, det er ikke meningen. Har du mange mats? Jeg tror 500 eller sådan noget. Der er ikke reloadet. Så er det godt gået galt, jo. For jeg er ikke så mange. Du kan også prøve at jette ham ud. Det er godt for godt. Vi bruger lige heavy snipe. Vi skal lige være sikre. Vi skal lige starte ud strong. Ja. Yeah. Så må vi tage den næste gang. Jeg tænker, jeg kan godt lige nå at lave min hunting, og så går han bare ind under bæltet, og så facer han i floret, fordi at floret er sådan lidt op.
Og så prøver jeg bare at hoppe væk. Nope. Nope. Ej, den er så dejlig, den her. Se, hvor hurtigt man kommer væk. Jo, nå, okay. Altså, det er sådan, det savner jeg. Ja. Så er vi ude at køre. Hvis jeg kunne vælge mellem pump og yeet launcher, så... Så... Ja, jo, det så... Det ved jeg ikke helt. Det kommer an på, hvor mange yeet launchers der kommer til at være. Fordi hvis der er for mange, så vil det også blive lidt træls. Ja. Bare lige, fordi jeg har manier, ringer vi lige på. Jeg har glemt at skyde. Det er ikke gået rigtig galt. Please. Nej, der var lige en ha? Step. Wow. Nej. Wow. Hvor er den nu, han ikke ramte det der? Wait. Det jeg har ikke flere mats. Jeg er på vej. Han skal holde. Bare hold dig i live. Jeg prøver. Okay. Ah! I'm cracked. Åh, her. Smuk parkering. Bilen stadig op. Ja, faktisk, det, altså, det er en god bremse der i. Håndbremse, sådan den holder fast. Håndbremsen, den virker. Det må man sige. Røg bagved. Derovre. Ja. Han tager kortet. Og vi kan prøve at lave en reboot, og så snipe ham. Han sidder deroppe. Ja, jeg kan også se, jeg ham lige... Han ser sig ikke. Han set os? Er han ikke? Nej. Kom nu, han er reboot. Åh nej. Nej, han går hen nu. Ja. Okay, vi tæller ned. 3, 2, 1. Ej, det er næsten sådan, hvor man kigger rundt. Jeg nej, det kan man. Jeg ved ikke, det var en buge, der bare ramt. Jeg har ingen idé, hvor det var fra. Han er en mini, som er. Han er nok. Probably a jog. He's dead. With that squad. Om det er også en politiskin på, så det er perfekt, at det er politibiler, han er gang med. Om han havde mini sammen med. Bare også en. Okay, du bruger den. Hvad var det, der blev snakket? Ja, jeg kan godt høre det. Jeg tror, vores væg forsvandt. Oha. Næsten lyst til bare at komme ned og sætte en trap, men hvis det er big pump, så... Altså, jeg er også frisk. Okay. Ja! Yeah. Nice. Combo. Ja. Yeah. Så kom ned! Han var bare sådan... Oh han, shit! Han pusht lige ved siden af, ja. Han lavede en dør. Og en storm. Smadret, ikke? Nice. Så misser jeg så. Det jeg ikke havde. Der skal jeg lige ind. Han er da en teamfæller. Der knockede den anden, så de fik, de fik ham what op. What the heck? Okay. Det er nok. De bruger en stormflip. What? Så de ikke tager skade til... What the... Eddermame smart gjort af dem, det der. Det er faktisk Big Brain. Nu er de travlt. Ja, han knockede den ind igen. han døde der. Sådan. Altså, det, ideen var god udfø... Altså, den manglede lidt. De manglede et eller andet til at komme væk med igen. Ja. Yeah. Skulle lige have haft en rift. Ja. Yeah. Lige nedunder os, eller hvad? Det tror jeg. Dan, det går galt, det her. Ja, han var meget tæt på. Han var ikke. Nå. Han er... mistet lidt skjold. Jeg har lyst til at prøve at trappe den ene. Det kan du sagtens, tror jeg. Hvor den anden? Den kunne jeg godt. Skal vi trappe den sidste? Det kan... Hvor er det? Nej. Wait, løb her vej, din anden trap. Han havde sat trappen derop. Lidt over dig. Den har jeg også selv prøvet at lave. Den er mega smart, sådan der. Ej, og så bare sætte en kone. Fordi han er da edit den sådan, at man ikke kan se den fra siden. Ja, man kan ikke se den, kun hvis man sådan kigger lige op. Den kan jeg huske, prøvede at lave helt tilbage. Så prøvede jeg selv at gøre det, så sad bare og ventede inden ved kone, fordi så kan man jo holde edit den, så man kan se, når de kommer. Yes, men det er vi nødt til at gøre også. Ja, det gør vi lige i næste game. Det er et par shorts på, kan jeg godt mærke. Nu er det lange bukser. Du smider mere og mere tøj, synes jeg. Så nu er det i shorts og t-shirt. Ja, og åbent vindue. Det er varmt at spille med mig. Ja, and du er simpelthen hot, Jesper, det er derfor. Ej, men det er bare det, når man sidder med så mange skærme, de varmer jo. Cracket. Nej, så lander bilen foran.
Mit kill. Jeg arresterede ham. Han jeg fløj bare ind med den der drumshot gun. Bare ind på dem og ramte dem. Begge to samtidig. Og så var de hvide, og så havde ikke flere skud, så skulle have lavet. Og så kommer de der andre med quad launch ind sammen. Ja, den bruger så mange skud, og den skader bare ingenting. Åh oh, nej. Jeg har slet ikke noget skjold. 100. Åh. Uha. Der er en flopper. Og en slip. LMG, lad være. Han er cracket. Han er nok. Nice. Ej, det er så dejligt at gøre damage med en shotgun. Det føles så godt. Død. Nice. Uha. Han har en guldpumpe også, hvis det er. 30. Han har en drum shotgun. Hvem har en drum shotgun nu? Åh! Han har en shotgun launcher. Nej. Han er cracket. Han er musted, musted. Nice. Død. Uha. Åh. Det var sådan, man går ikke så meget efter ham, så hører man ham skyde med den der, så skal han bare dø. Ja. Ja. Han er færdig. Ej, bare nok. Vi kan lige shake her. Hej, velkommen til. Cracket den 136. Han er 1 oppe. Nice. Han er oppe. Hit it. 220 feels good. Hey, op. Det havde de ikke sådan okay, en. Nu, var ikke noget skud med dem? Nu skal vi over bygge den. Var ikke noget okay, skud? Skal vi rift? Ja, det kan vi. Jeg synes bare, de skud med dem. Det gjorde de ikke. Hvor var det ikke? Det var nogle andre så. Jo, det er den her. Jeg er blind. Sådan. Men jeg kender det godt, fordi det er hvor så ser jeg ikke et eller andet bedre våben. Ja, ja. Også kan folk i kommentarfeltet. Der var en lille tak. Ja. Okay, klar. Ja. Godt at seerne de er opmærksomme. Ja, det er rigtigt. Problemet er bare, at man kan ikke rigtig bruge det til noget efterfølgende. Nej. Men... Ja. Okay, vi sætter den dernede, så der kan vi nå sindssygt godt loot derinde. Ja. Den er åben mod det der hus. Ja. Yeah. Du skal... Og... for det bliver sådan lidt mere... Vi gør det, vi lægger en trap herinde. Så kan de slet ikke rende ud af din trap. Hvad hvis... Wow. Skal... Du gør det. Okay, det er lige meget. vi gør sådan der, sådan der, sådan der, lidt skud. Tredje gang lykkes. Ja. Og så hop. Og så mangler vi den der. Og så kan du holde et af den, når det er. På døren eller på væggen? Bare på kogen, så kan du se, hvis nogen de kommer. Nå, på den måde. Okay, I get it. Så nu sidder vi og hygger. Håber, der kommer nogen. Ja. Yeah. Hvis ikke der gør, så havde jeg ekstra traps før, men der er ikke nu. Jeg har en tilbage. Okay. Men det her, det er Stratman trap. Ja. Slet ikke særlig åbenlyst. Nej. Det er Midas drum gun, der ligger der. Den er helt gul. Ja, ja. Det tager de der så ikke af. Men man kan faktisk godt mit se igen. Mit view, det er ikke så spændende. Nej. Jeg kan se over på huset. Der er sådan en lille revne i metallet, jeg kan scout. De sidder inde i huset. Den ene i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad han laver. Kan han sniper fra den anden? Prøv lige at gå ud og kigge. Okay. Hallo? Tror jeg ikke, du får ham den her vej. Nej, det tror jeg ikke. Wow. Og der er stor. Oi, det var lige ved. Lige reload, mate. Mate, jeg skal lige reload. Og hvis han ikke er dum nok, han scouter dig, Jesper. Han begynder at skyde. Nej, han begynder at skyde. Nej. Jeg får pointet til at kigge her på mig. Ja, det er godt. Ja, nu har han fokus på mig. Nu er han nede. Han er ikke en gamer, ham der. Du kan også gå derind og side. Hvad er så dum? Nej, han er sat på. Han er lige ude foran. Kom nu! Det er slet ikke så åbent. Kom nu, mate. Okay, vil du ind og sidde det ene sted? Ej, kom nu! Det er også lidt åbenlyst, måske. prøv at gå ind i det andet hjørne. Ja, han kommer nu. Ej, hop nu derind. Okay, er du klar? Kom herind. Okay. Og så ind i hjørnet. Ja. Og så op.
Kom nu herind. Jeg tror, han er klogere, end vi har regnet med. Ja. Yeah. Vi har undervurderet ham. Ja. Kom nu ind i vores fælde. Jeg tror, vi skal have fundet en endnu større bot. Prøv at jette ham ud over. Jeg har også en chocolate launcher. Ja, det kan vi også. Han er sendt. Ja, han flyver. Jeg flyver ud efter ham. Ej, du rører ham! Jeg ej, Jesper! Han flyver igen. Betrayer du os bare? Okay, hvordan? Der er du. Han fik 2 sekunders chance. Ja, det gør han. Okay, vi skal finde en, der er endnu dummere end ham der. Det er crossbow. Sådan, lige crack. Ja, han væk. Der er ikke med en drumshot gun i huset. Åh, han har fået den her. Åh, han fået den fra. Den var der ikke. Nå, okay, vi kan få den derfra. Jeg joiner de andre. Okay, nej, det er dig, nej. Kigger du? Nej. Ja, nej, han sad i bus. Ej, og han der sad i kanten et sted og gemte sig. Og det er dig, der også kører rundt, knap for søren. Ja, det er GTA race. Ja, det må man da sige. På battle pass, ham der den sort. Quarter. Jeg ved ikke, hvad man siger sådan noget. Ham, nemlig, lige præcis. Yep. Sådan lyder han. Ja, det er nok ikke Mark, ikke? Sådan lyder han sikkert. Quarter. Ej, det er nok ikke lige ham. Det, jeg tror, den anden var bedre. Åh, han har... Drum and shotgun. Yeah. de har med waters efter, så... Død. Alle døde dernede. Tror jeg stadig... Ej, løber en der. Ej, det er Marauders. Det kan godt være, at de døde alle sammen, så. Jeg tror, de døde til... De Marauders. Jamen, så er der loot til os, jo. Men mit yndlingsvåben, det er enten pump eller shockwave launcher. Ja. Men shockwave launcher, det er vel ikke et våben, som sådan er det? Nej. Det er mere utility. Det er mere et item. Ja, nu. Og Kønnes yndlingsvåben, det er en crossbow. Den er jeg rigtig glad for. Den er så dejlig. Han, den kan ikke undvære den. Nej, det kan jeg ikke. Ham er 130 her. Død. Det går med. Bonnet. Hvor er han? Jeg er blind. Hva? Og der. Har 3 traps. Det kunne da jo skulle bygge den et eller andet sted. Så kan vi lave den en gang, statistisk set, så. Ja. Nu har jeg brugt 3 forsøg, så er den der. Tyde af. Nej, hvad laver de? De fighter. Nogen, der vil have noget gratis loot. Ja, jeg tror ikke, vi får det fra det. Ja, det gør vi nok ikke. Er der en tilbage, eller hvad? Nej, der er der kommer en. Nej! Hvorfor har de en trap derinde? Jeg popper lige en chok. Okay. God dag. Men den ene blev knocket. Den anden, den gik af mål. Ja, så er det en tilbage. Nej, der er det ikke. Wait. Han var alene ham, ja. Han klinger sig med. Hvad med at følge efter? Nå, nej. Okay, han skal bare ikke med minigun. Det er jeg ikke match til. Han er en af dem, der også gør ham, men jeg har ikke nogen match. Lad nu være! Det virker ikke. Jeg har ingenting, mate. Han holder bare med minigun. Jeg har flash match. Kom med jer! den tror jeg ikke, han hopper på. Ej, minigun. Nej, det gør han ikke. Okay, han er endnu liv. Okay, fair nok. Han havde 17 HP. Det kunne også være meget fedt, hvis jeg havde sat kogen, og så han bare skudt sig selv. Det er rigtigt. Det kunne et eller andet. Han er 40. Nice. Det er strøg. Jeg har en infantry og en crossbow. Ja, okay. Og de kommer bare med en drum shotgun. Jeg landede på tanken, fik en blå pump, og så var hende der kunne upgrade lige nedunder. Han er ramt for 70. Han har 70 igen. En gang til. Wee! Hvor er han? Han er død. Jeg har raised på den her proximity. Jeg tænker, at den er så lidt strong. Er ikke han nok? Han står meget stille. Ja, jeg tror også, han står meget stille i processen. Så er han op og skudt af mig. Den anden. Okay.
Han er bare alt, der bare kan skyde hurtigere end. Han stikker han også af. Jeg vil trap dig. Han giver ikke trappes, Jesper. Det må du kunne forstå. Wow. Er det ham? Ja, han rammer pænt over. Hun er oppe på en bakke, der står sniper ned. Sådan. Sådan. Jeg gad ham ikke mere. Jeg kunne godt have gået og trappet ham der. Ja. Han slog under mid floor, men... Ja, jeg vil ikke dø. Hvor er dem den sniper derhen? Ja, den trappede ham. Nice. Og lige en sløb. Han... Fire op. Der har han double barrel. Jeg tror, jeg trapper ham. Ja! Oj! Jeg trappede lige dem begge to. Jeg fløj bare ud på ham, og bare trappede ham. Ja, altså, det er også lidt voldsomt nogle gange, at de skader så meget, som de gør. Der er bare kæmpe trapkasse her. Uiha. Ja, men det virker ikke med den trap der, mate, desværre. Crack. Nej, jeg vil lige trappe ham. Han prøver at trappe mig, det virker heller ikke. Jo, den kan jeg ikke reset. Dang it! Han er hvid. Nej. Hitting in. FBI open up. Han har... Oh! Han har chokovel under. Han har ramt 20. 20. 20 sådan. Død. Vigtigt. Ham der havde vi jagtet. Ja, for resten af gamet, hvis ikke havde fået ham. Ja, altså, jeg har to rifts. De kunne have brugt i det bedste våben i. Og den forkerte. Og den. Siger jeg ikke, at du måske skulle være den her. Nå! Men det blev så... Okay, så hvis du ser nogen, ikke? Og så sig til, så gætter vi ind med en chokovel launch og en bil. Det bliver rigtig godt. Ja. Yeah. Der er en lige foran os. Der var med en grappler. 36. Hvad er der? What? Ham er slik. Uff, kunne ikke se ham. Knocked en. Nice. Jeg er blind, der er ingenting. Så den er også cracket. Jeg er 0 mats. Nice. Han slik. De fik den anden. Ja, det tror jeg også. Jeg kunne ikke se noget som helst. Ej. Hold op, jeg er blind. Ja, ja. Ja, det er blevet sødt. Der kommer den der. Ja, den tager vi lige om lidt. Lidt senere. Wait, normalt shockwaves. Var det sådan en kist? What? Den var ikke så lang tid. Nope. Hej. Hej. Nice. Hvad er ham den anden, han kommer? Cracked. Nice. Det er du ved. Han stabber mig. Du kommer ud. Ja. Når man har sådan en infantry, så mangler man lige et eller andet andet, yeah. Lige til at spamme lidt med. Ja. Yeah. Trap them. Mate, du skal ud. Du dør, du skal stående på den. Okay, hun nåede det. Klinger. Jeg tror faktisk, at... at hun har potentielt target til vores trap-tingling der. Hun blev bare stående. Jeg bare hende og hendes mate blev ramt, så hun var stående her. Oh. Hun når lige at komme ud af døren inden. Det kan godt være, at jeg kaster en klinger og hopper ned i den, men lige meget bare videre ind. Og så bliver traps. Der er en, der ikke har prøvet at trappe, så der kan man godt mærke. Ja. Ja. Hvad var det, der lige pludselig skrev på 150? Nå, det er nok ingenting. Åh, oh, ja. Jeg vil også danse.